Ja, hej, jeg hedder Isabella, og jeg er 57 år gammel. Jeg har fået 7 behandlinger med kemoterapi og anvendt kyllehattene i samband med alle behandlinger. Når jeg fik at vide, at jeg skulle have kemoterapi, så var det chok for mig. Ingen i familien har haft cancer. Jeg var den første, og var for mig, og det har jeg ikke tid til. Og alt det der. Så har jeg en veninde, jeg arbejder med, som sagde, Isabella, tænk på kyllehatter. Nå, findes noget sådan? Det var vigtigt at kunne beholde håret. Så der var ingen tvivl om, at selvfølgelig vi skal komme i kontakt. Og det er også den del, som gør, at man ikke føler sig syg. For det er bare det der, at du kan gå ud med håret og lidt smink. Det gør det meget. Altså, det er ingen, som kommer peger på, nu er hun sød. Jeg er positiv, jeg er optimistisk, og det skal nok gå godt. Så kyllehattene hjælper mig meget igennem den rejse. Ja.